Varmt velkommen til en ny udgave af Så syng der Danmark her på DK4. Her ved min side står sanger og skuespiller Regitze Glenthøj, og som I kan se, så er hun fyr og flamme for at komme i gang med at synge for på 3 gode sange fra Højskolesangbogens 19. udgave. Dagmar-revyen. Den blev spillet i besættelsesmagtens hovedkvarter i Dagmarhus i Jernbanegade i København. Så der er ingen tvivl om, at man har leget med ilden i 1941, da Liva Weel sang en sang af P.H. og Kai Normann Andersen. En sang, som hyldede kærligheden, livet og ikke mindst friheden. Man synger allerbedst, når man står op, så kom op og stå, lad hjertet tale og syng med på nummer 102 i dit korte liv. Tilgiv, jeg siger et letsindigt ord. Det er klogt, at de forstår det straks. Bare en hyldest til denne jord, for vi har jo kun den samme slags. Verden har nu hadet mere end nok. Vi kan kun besvare med at elske. Selv i den jordiske kærlighed ligger våben mod et ragnarok. I dit korte liv er hver time dyr, hvert sekund et dyrt sekund. Du glemmer vel ikke, at årene ryger. Se på dit ur, viserne flyr. Hold dig vågen, ven. Vores lille liv sluttes inde af en søvn. Vi er af samme stof, som drømme gør os af. Det store tomme rum. Alle som påstår, der findes mere, giver os veksler uden underskrift. Mennesket har dyrket en håb idéer som erstatning for naturlig drift. Enkel er din skæbne smukke lov. Hvert atom forlanger, du skal leve. Mennesket blev menneske i kærlighed. Gjorde de elsker, ja det blev vi dog. I dit korte liv er det meste spildt. Tænk igennem punkt for punkt. Bedøm du det selv og bedøm det kun mildt. Håndtryk blev glemt, chancer blev spildt. Hold dig vågen, ven. Hvorfor sove nu i den lyse sommernat? Det haster med det kys. Den kommer før du tror. Den drømmeløse søvn. I dit korte liv, tekst af P.H. og musik af en af mine favoritkomponister, nemlig Kai Normann Andersen. En fjerdedel af sangene her i Højskolesangbogen, de er nye. De er med for første gang i denne her 19. udgave. Og det betyder også, at der er en masse nye mennesker, der er repræsenteret i denne her sangbog. En af dem er komponisten og sangeren Janne Mark, som har fået 6 melodier med i Højskolesangbogen. Hun har gjort et stort arbejde for at udvikle hele kirkemusikken på Østerbro i København. Den sang, vi nu skal synge, den har tekster af Iben Krogsdal, som også er ny her i sangbogen. Hun har 10 tekster med, salmedigter og forfatter, som hun debuterede som forfatter i år 2000. Og den sang, vi skal synge, den er fra 2011,
og den hedder Som de første forårsdage, har nummer 286. Og vi beder lige Regitze om at synge det første vers igennem, så man lige kan lære den sang, hvis man ikke kendte den i forvejen. Det lyder sådan her. Som de første forårsdage, hvor man får sit liv tilbage, og man bliver ført og fundet af en sol, der kun har blundet. Sådan lød den. Nu tror jeg, vi er klar alle sammen til at synge nummer 286, Som de første forårsdage. Som de første forårsdage, hvor man får sit liv tilbage, og man bliver ført og fundet af en sol, der kun har blundet. Som den første kvidre tone fra en fugl, der fandt sin trone, selv for vinger, selv for stemme, føle man er rigtigt hjemme. Som den stille vind mod huden, sol der flakser ind af ruden, strejfet af en anden strømme, nåderegn i stride strømme. Sådan kommer du fra siden og fra oven hele tiden. Selv den mest forladte livsegn viser små, men stærke livstegn. Der hvor vi var vinterdøde, lægger du dit stævne møde. Tvivlen vi gik rundt og havde, siver gennem lyse blade. Vi krammer, klemmer, favner dem vi elsker, dem vi savner. Når du sådan for os frister, kan vi leve, skønt vi mister. Gud, du milde dyne løfter, plant os ud i dine grøfter. Lad os vokse vildt og roligt ud i alt, der er utroligt. En smuk ny sang i Højskolesangbogens 19. udgave her. Janne Mark og Iben Krogsdal som de første forårsdage. Vi har talt om det tidligere, det her med at synge. Hvor vigtigt det er, hvad det gør for os. Vi snakker om, at sangen er den direkte kanal ned til vores hjerter. Det gør noget særligt ved os. Hvad tænker du, Regitze? Jamen, jeg er fuldstændig enig. Altså, og jeg kan også mærke det nogle gange, hvis jeg skal lære en ny sang, som har en kombination af en rigtig god tekst og en rigtig god melodi. At så kan den virkelig røre mig nogle gange, når jeg skal prøve at synge den første gang. Og så skal man ligesom over det, der rører mig så meget, at jeg kan blive ked af det, for eksempel, hvis jeg skal synge noget i en forestilling, eller hvis jeg skal lave en koncert, hvor jeg skal synge en sang, der berører mig meget, sådan privat. Det skal den jo helst ikke gøre lige så meget, når jeg skal stå og performe den for nogle andre. Og du sagde, inden vi gik i gang med udsendelsen her, lige præcis den sang, vi nu har sunget, at den kunne noget særligt. Ja, det synes jeg. Jeg synes, kombinationen af Janne Mark og Iben Krogsdal er virkelig god. Altså en rigtig smuk tekst og en rigtig fin og enkel melodi. Den rørte i hvert fald mig rigtig meget. Ja, altså der, hvor melodi og tekst går op i hinanden. Ja, lige præcis. Ja. Der er jo noget med det der med ordene. Når jeg personligt læser et digt, så kan jeg blive berørt af det. Men når jeg synger det, så er det som om, at jeg kan mærke det. Altså så kan jeg simpelthen, så er jeg der. Og derfor så sørger jeg også for, med jævne mellemrum, at synge en af de sange, som altid har haft en meget stor betydning for mig, som er skrevet i 1968 af Bengt Alfors. Og det er jo den her sang, der siger, har du viser, min ven, så syng dem nu. Det er dig, der skal synge dem.
Vil du elske min ven, så gør det nu. Og det er dig, der skal elske. Og ikke mindst, vil du leve livet, min ven, så gør det nu. Fordi det er nu, livet skal leves. I morgen er det måske for sent nu. Og ved at synge den her sang, så minder mig altid mig selv om, hvad der er vigtigt her i livet. Og den sang, den skal vi synge nu. Den har nummer 112. Og den er jo på svensk. Og Regitze har lovet at synge den på en form for svensk, men man kan også synge den på dansk. Man kan synge den lige præcis, som man vil. I hvert fald så kommer her nummer 112, Har du vist som en ven. Har du vist min ven ungdom nu? For nu er tiden, då vi så skal fångas, og den som skal fånga er du. I morgen er kanskje for sent, min ven, så synd om de sånger som aldrig blir fångna. Så taler inte om visor med mig, låt visorna tala för dig. Vill du älska min vän, gör det nu. För nu är tiden för kärlek inne, och den som skall älska är du. Imorgon är kanske för sent, min vän, så synd om den längtan som aldrig har vågat. Så tala inte om kärleken, låt kärleken tala, min vän. Vill du leva ditt liv, gör det nu. För nu är tiden då ditt liv ska levas, och den som ska leva är du. Imorgon är kanske för sent, min vän. Vem bryr sig då om vad du drömde och ville? Så vänta inte på någonting sen. Det är nu du ska leva, min vän. Ja, det er nu, du skal leve, min ven. Regitze Glenthøj og jeg siger tusind tak, fordi I lyttede, kiggede og sang med. På gensyn og gensang i morgen til en ny udgave af Så syng da Danmark.